Fedtfattig mad er der måske nok nogle af os, der burde holde sig lidt mere til. Fedtfattig mad kan også være lækkert. Denne gang har TV-kokken fra Munkebo Kro lavet porceret unghande, men der kan også bruges kalkunkød, gris eller kalvekød. Velbekomme. God aften og velkommen i TV-køkkenet. Thomas, hvad har du tænkt, vi skulle lave i dag? Ja, hvad jeg tænker mig i dag? Vi har jo sådan på seriens opfordring prøvet at skulle prøve at lave noget, der var lidt mere bevidst mad. Og nogen vil godt bruge ordet fedtfattig. Jeg synes, fedtfattig det kan godt virke som en grimt ord. Fordi alt det der margarine og alt det, man nu kan få i dag, hvor der står fedtfattig, og tv-programmer med kokker, der kalder det fedtfattig mad og sådan noget, det er jeg ikke så vild med. Jeg synes, man skal kalde lidt mere bevidst mad, bevidst føde her, og jeg synes, i dag, der kunne vi lave noget med nogle jordskokker. De første jordskokker er kommet. Der er noget kylling, nogle gode nye kartofler og måske lidt persille. Og jeg synes, at det sted, hvor fedtet er værst, hvis man skal sige det sådan på et stykke fjerkræ, det er selvfølgelig i skinnen. Så det vil vi selvfølgelig starte med at fjerne med det samme. Ja, det er generelt både kylling, høns og kalkun. Det er alt. Også kød. Ja. Også hvis man godt kan lide krølfedt, så er det også det her fedt, den sætter. Ja. Så fjern det med det samme, så er man sikker på, så har man i hvert fald fjernet de første alarmerende ting. Det er vigtigt at nå smagen, når kød så bliver tilberedt, at man har fjernet skindet. Det vil det altid gøre. Altså, det vil det altid gøre. Men ikke mere af det opvejs sagtens af, at det er fjernet. Ja, det gør det sagtens. Men det er så vigtigt, at man tilbereder det korrekt nu. Ja. Og det er så det, jeg gerne vil gøre, sådan viser jeg her i dag. Der er et meget flot stykke ordentligt kyllingbrød, så kan man også købe den færdig. Så man behøver ikke stå og gøre det. Og hvis man så skal ud i den der, kan vi sige, den sunde ende, sådan kan vi godt bruge ordet også. Så skal man ikke stege kødet, for når man steger, så afgiver man også en masse fedtstoffer ved stegning. Men så skulle man faktisk pochere det eller koge det, ikke også? Ja. Og der er en lille lage her med lidt vand. Vand, er det peberkorn, der er i, Tom? Ja, det er peberkorn, så tager jeg lidt persillekviste. Og så tager jeg lige nogle uvilkårlige jordskokker her. Jordskokker, ja. Og der kan man så sige, jordskokker, ja, det, hvad er det, og hvordan smager det, og kan jeg lide det, og kan jeg ikke lide det? Jamen, det har man jo, det er jo ens egen smag og behag, fordi at, jeg vil sige, den ret her, som jeg står og siger her, den kunne man jo lave med selleri, man kunne lave den med porre, man kunne lave den med gulerødder, man kunne lave den med hvilken som helst anden rodgrøntsag, man ville. Jeg har valgt jordskokker, for jeg synes, det er en dejlig aromatisk ting, som smager utrolig godt, og som er lige her nu, som er sæson for det. Ja. Så vil jeg sætte den lag over at koge igen. Og når den lige koger op, så vil jeg lægge kyllingebrystet ned i. Hvor længe er du så det koge, Thomas? Det skal koge i cirka 6-7 minutter. 6-7 minutter, ja. Og vi kan jo ikke bare spise sådan et stykke kogt kyllingebryst der, så vi skal også have lidt tilbehør til jo. Og der synes jeg så, at vi kunne lave lidt ekstra jordskokker. Men det er klart, de skal ikke være så kogte, som den, der bliver kogt ud i sammen med brystet der. Nej. Og der er flere rester her, vi lige kan putte til os. Så der vil jeg lige dele lidt i nogle firkanter. Ja, det er en grøntsag, der er sådan lidt neutral i smagen end jordskok. Nej, den er sådan lidt nødagtig i smagen, nødagtig, ja. Kan man godt sige, ja. Og så synes jeg, at det kunne være fint med lidt kartofler i. Den er sådan lidt mere fast i det, end jordskokken er. Og skære det ud i nogle tern. Nogle dejlige økologiske dita-kartofler her. Utrolig faste og lidt søde er de også i det i smagen. Ja. Kartofler er faktisk ikke det værste, du kan få, når du er sådan en lidt skal være lidt bevidst, fordi der er nogle meget vigtige også kulhydrater, som man skal have, kan man også få igennem kartoflen. Ja, kartofler feder jo ikke, vel? Nej, det feder ikke disse der, men det er klart, at hvis man er sportsmand, så er det selvfølgelig ikke kartofler, man skal spise flest af, så skal man hellere spise noget pasta og ris, fordi så kan man leve længere. Kartofler forbrænder man hurtigere, fordi der er de kulhydrater, der er i det, de er sådan hurtigere at forbrænde.
Men hvis man tænker på med hjertekarsygdomme og andre ting, jamen så er kartofler ikke noget problem. Nej. Det er jo kun fedtet, de deciderede fedt, der er problemet der. Og det er netop det med at tage skinnen væk fra kyllingen og hvad med at bruge fløde og hvad med at bruge smør for eksempel. Nej. Det er jo sådan nogle ting, som man skal være meget bevidst om i hvert fald. Altid også, som jeg altid siger, når vi står og prædiker her i det her tv-køkken, det er jo det med olien også. Ja. Hold sig 100% kun til olivenolie. Olivenolie? Ja, olivenolie med de der flavemætte fedtsyre. Og brug, man må overdrive bruget af det, men brug en tilpas mængde af det, sådan at man hele tiden synes, det er passende. Hold dig væk fra vindukerneolie og rapsolie og solsikkeolie og hvad de alle sammen hedder. Der er der ikke flere slags olivenolie, Thomas? Der er noget, der hedder jomfruolivenolie. Ja, jomfruolie, og så er der koldpresset olivenolie og så er der ekstra olivenolie også. Men er der stor prisforskel? Altså? Det er der jo. Det er jo klart, fordi at, hvis vi snakker med ekstra, så er den jo meget lidt presset. Det vil sige, det er meget koncentreret olie, der kommer ud. Ja. Og hvis det er sådan en standard olivenolie, så er det jo, den er presset rimelig hårdt, og der kan godt være lidt besk også i smagen. Også. Hvad vil du anbefale seerne, når man skal gå over til at bruge olie i stedet for margarine og smør, ikke? Ja, man skal helt klart væk fra margarine. Skal de opføre lidt mere på olien, for de skal jo ikke bruge så meget, som nej, det skal man netop det ikke. Er margarine, vel? Det er klart, at det er svært at stå og stege frikadeller i olivenolie. Det kan jeg godt se et problem, ikke også? Ja. Men så kunne man jo lave halv olie og så en lille bit klædt margarine. Ja, eller smør for eksempel. Ja, smør det er ikke så godt at stege, hvis det ikke er afklaret. Det brænker meget nemt. Man skal afklares først. Afklares først, så får vallen væk i smøren, ikke også? Ja, ellers bare en lille klædt margarine. En lille klædt margarine. Ja. Og så og lidt olivenolie. Så kan du lave en god stege til en frikadelle eller en karbonade for den tages skyld. Ja. Men det er for at lave en stegeskorpe, du tænker på, altså margarine skal gøre, eller er det bare generelt for... Det hænger jo nok med, hvis det er ren olie, man bruger, ikke? Jo, det er det. Jeg tilsætter mine jordskokker her i en ren gryde. Toffen skal vi lige have lidt persille, så vi har skyllet det i forvejen. Det er meget vigtigt, når man laver sådan noget mad på den måde her, at man tager nogle ting, der smager noget, for ikke at tage alle smagen væk. Nu har man taget fedtet væk, man har taget alt det gode væk, det fløde og smøren, alt det, som virkelig giver noget smag og noget konsistens. Ja. Så er det vigtigt, at du tester noget andet, som gør, at du dermed kan få en rigtig, rigtig god smag. Ja. Man kan vel godt bruge andre krydderurter, som lige persille, ikke? Der er jo et utal af krydderurter i dag, ikke? Jo. Så er der brystelag. Brystelag ligger trækket. Tager lidt af kogelagen fra... Simpelthen kogelagen fra kyllingen med jordskokkerne i. Ja. Op til min grøntsager her. Og lad vi lige det simre lidt ind også. Men det er jo ikke en ret, vi kan lave på forhånd, hvis man skal have gæster og vil servere til gæster. Åh, det kan man godt. Kan man godt lave det? Altså man kan jo koge kylling på forhånd, og man kan have sin grøntsager klar i en gryde. Og så kan man lige varme det op, når man skal bruge det. Godt, varme kyllingen lidt op i den, gennem den lage, man har kogt i, og så lige den op i den lage der. Det kan man godt. Det kan man godt? Ja, okay. Det synes jeg. Vi har et par minutter sådan nogle jordskokker, der skal have en 3-4 minutter bagefter grøntsagerne her, når du har skåret dem ud i den største tern, som jeg bruger her. Ja. Skal du bruge en 3-4 minutter. Skal du. Og ellers så vil jeg vende kartofler i terninger ned i. Det kommer du ned til jordskokkerne. Ja, til jordskokkerne, ja. Og så til sidst tilsætter vi persillen, og så smager vi til med salt og peber, fordi at der er jo ikke noget ekstraordinært fedt her, som saltet ellers kan finde. Salt binder jo fedtet sådan generelt, så det er klart, at man skal bruge minimalt med salt, man skal passe på med brug af salt. Mm.
Jamen, hvad skal der så nu sovs til, Thomas? Det kommer eller, her jo. Det kommer ud af den. Det kommer ud af det her, ja. Det sidste, du laver det her nu. Ja. Den var jo også her, kan man sige. Ja, hvor du fik igennem sigten, ja. I kogelagen her, ikke også? Hvor, ja. Hvor brystet her ligger og pocheret sammen med jordskokker og persille. Ja. Og der har du så fået en meget, meget let kyllingbouillon. Ja. Med jordskokkes smag. Ja. Så jeg sigtede den fra. Og så vil jeg lave en grøntsag her, kan man sige. Men også hvor jeg har sovs ved. Ja. Så kan man sige, at sovsen er ikke så tyk. Nej. Og det er jo så er det så, man kommer ind også på det der, hvor tyk skal det være. Fordi en tyk sovs kan jo være mange ting. Om den er jævn med mel og margarine, så er den jo meget tyk og fed. Men her kan man jo så sige, der kunne vi jo måske jævne med en lille smule maracena. Mm. Altså majsstivelse, ja. Eller kartoffelmel kunne man sådan set også godt gøre. Mm. Så må du bare ikke koge bagefter. Nej. Jeg tror, vi vælger her at koge det meget ind, så det hænger bare lige ved grøntsagerne. Ja. Du kan nok blive lidt mere koncentreret i smagen nu, ja. Jo mere du koger ind, ikke? Jo. Så kan jeg jo ikke lade være med at bruge olie. Jeg kan ikke lade være. Jeg synes, det er... Du må ikke ødelægge maden helt, så jeg giver det bare en ganske, ganske lidt. Lidt til saucen her. Ja. Der var ikke engang en halv deciliter. Nej. Så tager jeg lige en ske. Måske lige for kogt det helt lidt for meget væk, så giver vi lige en lille smule lag mere. Men det er jo ikke tørt på nogen måde. Nej. Altså det er jo saftige, lækre grøntsager, kartofler, jordskokker, persille. Kødet er saftigt. Og vi har ikke fået mere, der stadigvæk er lidt i det. At, på nogen måde, nej. Men man kan godt sige, at hvis man virkelig savner sovsen, jamen, så skal man gå ind og tage noget mere af det her fra, og så skal man jævne det. Jævne det, ja. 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 For at få noget sovs. Ja, det er vel nok det, at vi danskere, vi skal have mest af, når vi skal have noget også på fat, ikke? Også det er jo det. Par deciliter sovs, ikke? Ja. Og der slet ikke er nødvendigt egentlig. Ja. Man kunne også i den her sæson her, vi går ind med gode æbler, kunne man også godt have blandet det. Her i sidste øjeblik kunne man godt have blandet lidt æbletern i. Nå, det her. Æbletern i, ja. Det må da også give en dejlig frisk eller syrlig smag, ja. Ellers, ikke? Jo. Afhængig af, hvad æble man bruger selvfølgelig. Der er ernæringsrigtig kylling på 10 minutter. 10 minutter, ja, det er lynhurtigt. Det ser virkelig, virkelig delikat ud. Ja. Jeg synes ikke, det skal nok smage godt også. Men Thomas, nu er det så kylling, vi brugte i dag. Vi kan bruge kalkun, vi kan bruge høns, ikke? Jo. Men hvad med vildt for eksempel? Jeg kunne man også sagtens. Kunne man bruge duebryst eller fasanbryst? Eller ja, hvad der ellers, det kunne man sagtens. Der er utallet af muligheder, ikke? Det kan man godt også. Ja. Det samme er jo igen, at man fjerner skinnen, når man sonerer det og gør det klar, og så pocherer man det først. Ja. Det er klart, at grund til, at jeg bruger kylling og sådan noget, det er, at det vil være synd med fasan og duer og sådan ting. Fordi det er ting, som måske egner sig bedre til en stegning. En stegning, ja. Synes jeg personligt. Ja. Kylling kan bedre klare det end en let pochering her, det kan den. Ja. Men kalvekød for den taske også. Ja, også det, ja. Ja, pocheret kalvekød. Ja. Svinekød vil også være fint. Ja. Svin er selvfølgelig meget mere fedtholdig også, men der kunne man være bevidst at finde et godt stykke svin, altså et stykke reelt svinekam, uden fedt og svær det hele. Ja. Ja. Thomas, hvad skal der så drikkes til? Det sådan ligger ret som den der. Jamen, jeg synes, at et glas hvidvin er en art. Glas hvidvin er en art, for, måske fra Loiredalen et glas Sancerre måske. Det vil være rigtig fint der til. Ja. Sådan en frisk sprød til... Ja. Den er lidt kogt ret. Ja, men vi håber, at serien har fået inspiration til at gå i gang med at lave sådan en lækker kyllingeret. Så vi siger tak for det, Thomas. Jo. Tak.